Ja, men altså, Alexander, dejlig musik. Kan du høre, redaktionen? Kom så ned med det. Nu må vi på. Jeg synes, det er så godt. Det er også, fordi vi har en god ven af huset på telefonen. Det er nemlig Stig Rossen. Og Stig, god eftermiddag til dig. Hej med jer. Hej, Stig. Velkommen lige midt i livsglæden. Tak skal du have. Stig, vi må lige høre, hvor fanger vi dig? Det lyder som, vi fanger dig i en bil. Er det rigtigt hørt? Ja, jeg er lige på vej fra Odense, hvor jeg holdt et foredrag for 40 lægesekretærer. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Og er du så på vej hjem eller videre, eller hvordan er det? Jeg er lige på vej til Fredericia, hvor jeg skal hente min kone. Vi skal til Herning og høre John Mayer. Nej, hvor lyder det hyggeligt. Det bliver da en skøn fredag aften. Ja, det tror jeg. Nå, men Stig, det er jo forrygende at høre det med foredragsvirksomhed. Hvad er det sådan lidt et foredrag om din karriere, eller hvad handler det om? Ja, det er et foredrag, som tager udgangspunkt i min oplevelse med Les Miserables specielt, og så hedder foredraget Livet skal ikke leves på automatpilot, så jeg prøver at få mine tilhører til at tage fat på deres liv og ikke lade det hele gå op i rutiner. Ej, hvor lyder det dejligt. Jamen, det lyder lidt ligesom programmet her. Vi elsker, der skal være højt til loftet, og man skal opleve noget, Stig. Ja, det skal man. Men Stig, en af de ting, vi jo også har ringet til dig, fordi det er jo fordi, vi kunne se på i vores forskellige hjemmesider og så videre, at i morgen aften, lørdag den 6. maj, der står du på scenen sammen med vennerne i portalen i Hundige. Ja. Og hvad er nu det for noget? Fortæl os lidt om det her med Stig og vennerne, fordi det er jo noget, jeg heldigvis oplevede det nogle gange. Det er så skønt at komme også i morgen, men du må fortælle vores lyttere, hvad er det, det er for noget? Stig og vennerne er jo en hyldest koncert til Flemming Bamse Jørgensen. Ja. Og vi startede helt tilbage i 2011, faktisk i januar måned, samme måned som Flemming døde. 1. januar, der havde vi vores første koncert i slutningen af måneden oppe i Nordjylland i Sæby, noget der hedder Syvstenhallen, hvor Bamses venner havde spillet til halvbal 33 år i træk. Wow. Imponerende. Og de ville gerne, arrangørerne ville gerne ligesom slutte den æra og spurgte om vennerne ville komme og spille og holde den der tradition i hævd. Og det sagde de, det ville de i princippet gerne, men de var nødt til at tage en sanger med, for de tog ikke selv at påtage sig at synge de der sange, for de havde lige mistet ikke bare en arbejdsgiver, men også en god ven, så de var sådan lidt trykket af situationen. Og de spurgte så mig, om jeg ville med op og hylde Flemming på den måde, og det sagde jeg ja til. Og det blev en magisk aften, så vi blev enige om, at det ville vi da prøve at se, om der var andre, der kunne tænke sig at få sådan en hyldeskoncert ud. Og det blev jo til, at vi 11 havde 7 koncerter, og jeg tror i år er vi oppe på omkring 50 koncerter. Hold da op, så der er stadigvæk fantastisk interesse for Flemming og hans livsværk, alle de her vidunderlige sange, som vi er vokset op med. Og det er simpelthen en af de største glæder i min karriere at få lov til at hylde den gamle mester på den her måde. Han er jo indberedt af folkelighed, og det er bare, nu talte jeg lige om livsglæde, og det her Flemmings sang, Bamses venner sang, det er livsglæde i 3/4-takt. Vi elsker at komme ud til de her halvballer og se folk stå og danse og skråle med på, hvorfor går Louise til bal og Vimmersvej og... Det er faktisk, det er vidunderligt, og jeg elsker at få lov til at gøre det. Jeg synes, det er den bedste måde, jeg kan vise min respekt og min cadeau til Flemming ved at blive ved med at synge de her sange og få folk til at synge med. Så som jeg plejer at sige i starten af koncerten, jeg er ikke Bamse. Jeg skal ikke på nogen måde forsøge at erstatte ham. Han er på alle måder uerstattelig. Det vi er her for, det er at holde... Det er at hylde ham, og den bedste måde, vi kan hylde ham på, det er ved at holde en fest. Er I med på den? Lang tids vente tid. Tiden føles lang. Og så er der gang i advendet, og det er fantastisk. Hvor er det godt, det der, Stig. Live i radioen. Det er vi helt vildt med. Vi fyrer den af på talen i morgen også, og der plejer at være en fantastisk stemning. Jamen, det er jo faktisk ret sjovt at tænke på, kom jeg faktisk selv lige før på, Stig, at for præcis et år siden i morgen 6. maj, der stod I også i portalen. Jamen, portalen er blevet en af vores faste årlige spillesteder. Heldigvis er der mange af dem nu, som altså, det er jo det, Flemming var fantastisk til at komme igen med på alle. Altså, han havde jo, som sagt, 33 år i træk i Syvstenhallen. Vordingborg Festuge, hvor han sluttede, der spillede han 28 år i træk, ikke? Hold op. Det har vi også fået på, og Otterup Krammermarked har han spillet 25 år i træk, og den har vi også fået på som fast nu. Så alle de der, hvor han har været fast med Bamses venner, dem har vi fået lov til at overtage, så, og det er lige sjovt hver eneste gang.
Og Stig, hvordan har det været for dig, tænker jeg? Nu var de jo sådan et sammentømret hold, altså som du nævnte siger, Bamse var deres arbejdsgiver, bandet var vinderne. Hvordan har det været for dig, som man så kan sige, den nye dreng i klassen, og så kom ind i det samme hold? Jamen, det har været fantastisk, fordi jeg lige fra starten sagde jeg jo til gutterne der, I skal ikke forvente, at jeg kommer ind og laver mine fortolkninger af sangene, eller på nogen måde vil ændre på konceptet. Det er en hyldeskoncert til Flemming, og jeg synger sangene, som jeg husker, han sang dem. Sejt. Så det er en meget fin balancegang. Det må aldrig blive plagiat, men det må gerne være sådan, at publikum sidder og tænker, hvis man lukker øjnene, så synes man altså, det er Flemming, der står deroppe, ikke? Mm. Så jeg gør meget ud af at synge sangene på den måde, jeg husker, han sang dem. Respekt. Og selvfølgelig hen i løbet af årene har vi da fundet vores egen måde at lave sangene på, men det er stadigvæk med stor, stor respekt og ydmyghed og kærlighed til det, som Flemming er, den folkelighed og den livsglæde, som han var eksponent for. Og det, så vi fortsætter sådan set bare, hvor han slap. Og heldigvis er det alle de gamle fans, de trofaste lojale fans, som fuldt har gået 30-35 år, der kommer hen til os bagefter og siger, hvor er det fedt, I gør det her. Nu kan vi komme til koncert igen med Bamses venner. Og ja, Flemming er der ikke, men alle sangene er der. Vi kan stadigvæk synge med, og vi kan stadigvæk feste. Og det var lige det, vi havde håbet på. Nu skal du høre, Stig, vores sidste medvært, Bent Jensen, også lige op, Bent, og jeg kan forstå, har du også et spørgsmål til Stig? Ja, jeg hører til de aktive lyttere også, men jeg tænker bare på, hvem er vennerne, der skal spille sammen med dig? Altså, vi har jo, som regel, nu kan jeg faktisk ikke huske i morgen, om der er de to ældste medlemmer af Bamses venner, eller dem som har været, de spillede med Flemming i 15 år, begge to, de sidste 15 år. Det er trommeslageren Frank Thøgersen, som vi ikke har med hver gang, fordi han spiller også med Candice nu. Men så hvis ikke Frank kan, fordi han er ude med Candice, så har vi en fantastisk afløser, Thomas Gundahl. Men ellers er det Peter Bødker på guitar og keyboard og backing-vokaler, kapelmesteren, som også spillede med Flemming i de sidste 15 år. Og så guitaristen, den originale guitarist i Flemmings sidste lineup, det er Anders Lampe, som nåede at spille med Flemming i 6 år. Og så har vi så fået en bassist med, fordi Flemming spillede både bass og sang. Jeg ikke ville påtage mig rollen at spille bass også. Kom nu, Stig. Der har vi en rigtig god bassist, der hedder Allan Nahl, som går ind og spiller bassen. Ej, fantastisk. Det er nogle vidunderlige musikere, de er så sindssygt dygtige. Og det kan jeg godt skrive under på, Stig. Jeg har heldigvis oplevet her nogle gange og glæder mig hver gang. Ja, man bliver i godt humør af det. Ja, det må man sige, det må man sige. Men Stig, hvad med sommeren her? Den er godt besat for dig, hvis jeg kender dig ret. Ja, der er jo rigtig mange jobs med Stig og vennerne. Det er jo sådan en højsæson her i løbet af sommeren. Og så skal jeg også på turné her fra næste uge. Har vi turné med Spamalot. Ja. Monty Python musicalen. Vi har spillet 6 uger i Tivoli og skal nu på 3 ugers turné i Jylland. Startende i Vejle her næste uge. Kører vi Vejle og Holstebro og Frederikshavn til slutningen af måneden. Wow, og det er jo også et herligt cast, blandt andet Martin Brygmann og mange andre. Hvordan har det været for dig sådan lige pludselig at indgå i sådan en musical igen? Nu tager du rundt med bandet. Hvordan har det været at komme ind med Spamalot? Jamen, Spamalot har været en fantastisk oplevelse, fordi jeg tror ikke, jeg har oplevet en forestilling, hvor jeg har haft så mange grineflip. Altså, hvis man til daglig står på scenen sammen med, som du nævner, Martin Brygmann, Lars Hjortshøj, Linda P., Thomas Warberg, det er så sjovt, altså, og vi har alle sammen haft grineflip på et eller andet tidspunkt. Jamen, så husk replikkerne, når det er så sjovt. Ja, det kan man godt, men der bliver altså også improviseret en del, vil jeg sige. Specielt Martin Brygmann er jo eksponent for det der. Replikkerne er et udgangspunkt, og der bliver altid lavet lidt om. Så det er ret sjovt. Det holder også, en forestilling i live, gør det ikke det? Jo, det gør det nemlig, netop når det er Monty Python, så kan man sige, at det ligger sådan i et spændingsfelt, men det skal være meget stramt og meget disciplineret for at deres humor fungerer. Mm. Men der er selvfølgelig nogle enkelte scener eller dele scener, hvor man godt kan improvisere lidt. Og det er Martin, specielt Martin, altså helt vidunderligt til. Men kan man oversætte engelsk humor til dansk? Ja, det er faktisk ret. Altså, vi har godt kunne mærke, at der er sammenfald i humoren, den der tørre, lidt underspillet og meget crazy humor. Det kender vi godt i Danmark. Men så kan vi altså også mærke, at der er rigtig mange af de folk, der har været, de publikummer, der har været i Tivoli, som altså er Monty Python aficionados. Altså, de er simpelthen bare det, vi kommer, man ser
Vi kommer ridende ind med kokosnødder og sådan noget, og ikke nogen. Så er folk i skrædder og grin, fordi de har genkendt det fra filmen. Musicalen bygger jo på på deres film fra 73, Monty Python, de skøre riddere. Okay. Og alle de der scener med den sorte ridder, der får hugget armene og benene af, og sådan noget, og troubadourerne, og alle de her nirridderne, de der faste indslag, som er en del af filmen, de er med i musicalen, og der kan man simpelthen mærke, når det er folk, der kender Monty Python rigtig godt, fordi det griner næsten, inden vi begynder med den scene. Ej, hvor fedt. Og de genkender, den er også med, dræberkaninen er med, så griner de enten overhovedet i gang. Genkendeligheden, ja. Og hvor er det dejligt, Stias. Der kan man godt høre, selvom vi simpelthen spiller det aften efter aften, så kommer I med rigtig, rigtig meget glæde, når I ankommer og skal i gang. Det vil jeg sige, det bliver aldrig kedeligt at lave Spamalot. Det synes jeg er fantastisk. Og den kan altså nås og ses rundt i landet de næste 3 uger i det jyske? Ja. Vejle, Holstebro og Frederikshavn. Forrygende. Hvornår kommer ud? Undskyld? Ja, jeg sagde bare, hvornår kom udskans København ved? Jamen, den har været i København. Det er fordi, det ved Bent ikke. Den har været i København, Bent, i Tivoli. Den har spillet i Tivoli. Hvor satan. Sidste søndag. Ja, der har du lige været en postgang for sent. Så fik du den, Bent. Ja, det er ikke sådan, at pensionisterne... Jeg vil sige, Bent, det skulle undre mig, om ikke den får en revival på et eller andet tidspunkt, altså at den får lov til at komme igen, for der har været så stor interesse for. Jamen, så vil jeg kritiskoene. Det kunne være noget, det kunne finde. Og ellers skal man jo tage turen til Jylland. Nå ja, godt Stig, det kan man da få en dejlig togtur. Og ligger det ikke langt væk? ja, du kan nok høre, Stig, der bliver langet nogen over disken. man kan kombinere det med noget familiebesøg. Vi har alle sammen familie i Jylland, har vi ikke? Jo, det har vi da. Fantastisk, Stig. Jeg skal bare lige høre, Stig, rent afslutningsvis, for lige at komme tilbage til vennerne og dig, fordi det jo er i morgen. Kunne godt tænke mig at høre, når I sådan tilretlægger sådan en koncert, sætter I nogle gange nogle nye numre på repertoireet, eller kører I efter sådan en sommer med de samme, eller hvordan gør I det? Jeg vil sige, at vi har skiftet nogle enkle sange ud i løbet af årene, men det er jo i høj grad de store hits. Ja. Så der bliver ikke pillet meget ved selve programmet, fordi det gjorde Flemming jo heller ikke selv. Altså, de havde deres faste halvfaldssæt, ikke? Som de spillede altid. Men det er jo fordi, folk vil høre de store hits. Mm. Og når først man har taget de største hits, så er der ikke meget plads tilbage, fordi han havde jo så sindssygt mange. Mm. Der skal jo være plads til Vimmersvej og Louise, og venner kommer og se, og en lille båd, der gynger. Altså, de skal jo, alle de der skal jo være der, ikke? Jo, det skal de. En gang imellem, så tager vi en anden sang på og prøver den af, men det er svært at skifte ud der, for det er de bedste sange, vi har taget med. Når I har gjort det, hvad sker der så? Hvad er reaktionen så, hvis der er en anden sang? Når vi får mange opfordringer altså, fra de faste koncertgængere, der siger, ej, kan I ikke prøve at synge den og den? Ja, okay. Så prøver vi det, og vi har jo materiale til tre timers musik. Altså, vi har bare lavet 3 sætter i Vordingborg for det første år, så og også et par halvballer, der har vi lavet 3 sæt. Men normalt laver vi kun 2 sæt. I fortalte i morgen er det 2 sæt. 2 powersæt. 1 på 50 minutter, 1 på 70 minutter. Wow. Og det er alle de bedste sange, og folk kan altså godt... De skal, kan godt kridt skoene og komme op og danse, fordi man kan ikke lade være. Må jeg lige spørge sig, hvad gør du, før du skal på scenen? Altså, når det er så lang tid spiller, fordi normalt så kunstnere, så tager de ud og spiller en time og sådan. Hvad gør du for at gøre dig klar, og hvordan forbereder du dig til sådan power, omgang power? Ja, men det vil jeg sige, det, lige med Stig og vennerne, der er ikke så meget forberedelse. Vi har lavet show så mange gange nu, og vi mødes til en lydprøve sådan halvanden time før koncerten, og lige laver en kort lydprøve. Ja. Og så går vi ned og spiser lidt god mad, og så glæder vi os, at vi skal op og fyre den af. Wow. Og det er simpelthen en af mine favoritter, Stig, er faktisk, når I kommer med Sherry Darling, så synes jeg virkelig, det løfter sig. Ja, med trommesoloen. Ja, netop, så kører den bare derude. Ja, det er vidunderligt. Og det er Danmarks bedste trommesolo. Og det er uanset, om det er Frank eller Thomas, der laver den. Det er bare, jeg tror, den er 6-7 minutter lang. Ja, det er helt vildt. Det er helt vildt. Men så får du også, så får I andre et lille pusterum, men ikke noget med det. Jo, der har vi en tradition, at mens trommeslageren laver sin trommesolo, så går vi andre ned på bagscenen og får en gin og tonic. Det er bare at passe, men man kan drikke en hel gin og tonic, og så er han ved at være færdig. Er det det, der hedder de kreative øjeblikke? Ja, det er skønt. Så kan vi stå der og lytte til trommesolo og så få en lille en. Det er jo blevet en fast tradition. Så vores surmand, han står klar med
med gin og tonic, når vi kommer ud der. Det er da en sjov herre, ham her, hva'? Han er altid en god Stig. Det er, som jeg altid siger, Stig er en god ven af huset, Bent. Ham kan godt snakke med ham. Jeg har interview, der er Stig i december der. Så det var til julekoncerterne. Ja, det er jo fordi, Stig, du snakkede faktisk med vores med Alexander herovre i december. Da jeg stod på et krydstogtskib midt ude på Atlanten, der var dig og Alexander i samtale jo her på det her program. Ja, det er rigtigt. Så det er jo bare så hyggeligt, at vi så i dag alle sammen kan være samlet. Ja, det er hyggeligt. Men Stig, det er jul på ny. Ja, jul på ny. Jamen, det er meget tidlig julegave, vil jeg sige. Ja, tidlig julegave. Men vi ved jo, at Stig skal på juleturné igen, ikke Stig, i 2017? Åh, det skal jeg selvfølgelig. På 23. år i træk. Yes! Man. Wow. Så er det jo lærer, når det bliver den 24. Ja, det var ikke længe før vi skal op med 25 års jubilæum. Det bliver lidt, det bliver spændende i år. Vi laver 35 koncerter rundt omkring i landet, og jeg har min grandniese Nana Rossen med. Nej. Den der fik sit kæmpe gennembrud i Hairspray i hovedrollen. Ej, hvor fedt. Ej, hvor lyder det. Der er jo lavet op til noget, Stig, allerede nu. Hvad med arbejdstids? Hvad med arbejdstidsreglerne for sådan nogle musikere som jer? Dem føler vi sgu ikke rigtigt, altså. Vi har heldigvis ikke nogen fartskive. Vi skal bare køre lige så længe vi gider. Hvor er det godt, Stig. Ej, men prøv at sige, jeg ved bare hver gang, når jeg er ude og opleve dig, så er man opfyldt med positiv energi, når showet slutter, det kan jeg godt sige dig. Det glæder mig. Så kan jeg ikke forlange mere. Nej. Og Stig, min varmeste anbefaling går jo til, at man kommer i morgen i portalen, og så skal jeg nok love dig, at inden juleturnéen, og det kan også være før, så ringer vi til dig igen en fredag og får en fredagshilsen, fordi det kunne godt gå hen og blive en tradition med den positive personlighed, du har, og det er bare så skønt det hele, Stig. Det skal I være så velkomne til. Stig, bliv lige på røret, så varmer vi op med en bamse, så tager vi lige om et øjeblik. Tusind tak for snakken, og held og lykke i morgen, og god fornøjelse. Weekend. Ja, god fornøjelse tak, i aften. Dig, god fornøjelse til John Mayer i aften i Herning. Jo, tak. Hej, tak Stig. Hej.